Burde du ikke have nævnt det her i podcasten, at du selv har taget imod for penge fra tobaksindustrien? Jeg burde det. Hvorfor gjorde du det ikke? Fordi jeg havde fuldstændig glemt alt om den der fest ude i Nordvest. Og vi kan sige hej til Peter Falktoft. Vi ringer til dig, fordi du har lavet en podcastserie, der hedder Danmarks Dræber nummer 1. Og den handler om, at du selv er indad ikke ryger, og så undersøger du i den her podcast konsekvenserne af at ryge. Og grunden til, at der så er lidt ballade i dag, det er jo fordi 24/7 har skrevet, at du faktisk selv engang tjente penge på tobaksindustrien. Hvordan hænger det sammen dermed? For nogle år siden, så tager du imod det, du selv på Facebook kalder en klækkelig sum fra tobaksindustrien for at hjælpe dem med at markedsføre et nyt produkt. Og nu siger du, at folk, der sælger tobak, de må simpelthen ligge søvnløse om natten af dårlig samvittighed. Jeg er ovenud begejstret for det billede, der ligesom bliver tegnet, hvor man, hvis man ikke læser mere end overskriften, så tror jeg, at jeg har stået ude i markerne og plukket tobaksplanter. Jeg har været konferencier. Jeg vil også sige til dem, der måske føler, at det er en stor overraskelse det her. Jeg har også været moderator for banksektoren, politiske organisationer og partier. Og nu snakker vi lige om tobak, så tager vi finanssektoren, hvis du helt en dag laver en podcast om dem. Det er bare lige for at komme det i forkøbet. Men kan du så ikke forstå, hvis det lyder lidt mærkeligt? Jamen hvorfor? Det er jo et arbejde som konferencier. Det forstår jeg så heller ikke. Måtte jeg så heller ikke lave et for Coca-Cola, hvis men de ikke drikker sodavand? Men når du så siger i din podcast, at du simpelthen ikke kan forstå, at man kan sove om natten, hvis man sælger tobak. Jeg forstår bare ikke præmissen. Altså, er det fordi, at man ikke må agere moderator eller konferencier på firmaer, man ikke benytter sig af, eller som man ikke er fan af? Fordi så skal vi jo have fat i Amish-folket til at bedrive kritisk journalistik i det her land. Det er jo branchevilkårene, vi taler om her. Er der andre brancher, hvor du tænker, de må simpelthen ikke kunne sove om natten? Der er lovlige? Ja. Nej, absolut ikke. Nej, så det er den eneste branche, hvor du tænker, jeg kan simpelthen ikke forstå, at man kan tage imod penge, for det her, det er et produkt, der giver kræft. Og så har du selv været konferencier til et arrangement, hvor hovedpointen var, at de ligesom skulle sælge flere cigaretter. Yes. Burde du ikke have nævnt det her i podcasten, at du selv har taget imod for penge fra tobaksindustrien? Jeg burde det. Hvorfor gjorde du det ikke? Fordi jeg havde fuldstændig glemt alt om den der fest ude i Nordvest. Så du vidste ikke, det var et tobakarrangement, det du siger? Nej, det ville være forfærdeligt at prøve at gemme sig bag. Fortryder du, at du sagde ja til det? Nej, gør så du vil gøre det ikke, igen? Fordi at hvis jeg... Nej, det ville jeg absolut aldrig gøre. Der er mange ting, jeg gerne vil lave om i mit liv. Men at lave konferencierjob for 3 år siden, det ville jo forudsætte, at jeg skulle have planlagt hele mit arbejdsliv, inden jeg overhovedet kom i gang. Sådan fungerer verden jo ikke. Det tror jeg også godt, at alle er klar over. Nej, det er kun B.S. Christiansen, der kan det. 3.